Hej og velkommen til. I dag skal vi lave den her sjove en her, som vi kan putte i en junk journal, eller vi kan bare putte den på et kort, eller lave det som et kort. Det er helt op til en selv. Men for noget tid siden, der lavede jeg dem her. Så tænkte jeg, dem kunne vi godt bruge, fordi jeg puttede på et tag her. Så jeg tænkte, at det kan vi godt bruge. Og så kan vi også bruge det på det bæreste tag her. Så lad os komme i gang. Det første jeg har gjort, det er, at jeg har taget to sider og limet sammen. Og dem har jeg så taget tre af. De to af dem har jeg allerede inket op. Eller puttet spærte på. Og så har jeg lige lavet en fordybning her. Og hvorfor det allerede er gjort, det skal jeg sige. Jeg var godt i gang med at filme og det hele. Og jeg skal lige sætte den her til 45 minutter. Sådan der. Jeg var begyndt at filme det hele, og så opdagede jeg, at jeg havde filmet på den forkerte led. Det er bare typisk mig. Så jeg må jo lige starte overfra. Men nu kan jeg i hvert fald se, at vi filmer, og vi filmer på den helt rigtige måde. Nu har jeg jo allerede bukket den her, fordi den passede. Men det var bare sådan et stykke her, som jeg har bukket ned, så det passer. Det er lige størrelse her. Så den bruger vi igen. Og så har jeg lavet et hul her. Og vi indgår lige op. Så her, hvor mangler vi? Mangler her nede i bunden. Kom her, lille mand. Jeg skal nok linke op i hjørnet herovre til filmen med, at jeg har lavet dem her. Okay. Sådan der. Yes. Good. Vi lader lige dem der står der. Sådan der. Og jeg har allerede fundet lidt forskellige ting frem. Og den her skal vi også bruge. Og så skal vi bruge den her multimedia mat. Og en pensel. Jeg starter med at putte det hele på sådan en der. Sætter det lige lidt væk her, så jeg kan. Det gør ikke noget, den her er fremme, så I kan se den hele tiden. Men jeg har købt den her fra Tim Holst. Og den har et nummer, der hedder TH 94046. Og den ser sådan her. Sådan her. Den er rigtig, rigtig fed. Men jeg skal lige have et stykke papir under. Så jeg ikke limer det her. Lad mig lige se, om jeg kan finde det her i nærheden. Jeg skulle gerne have noget her. Jeg har den, jeg brugte tidligere i dag. Det kan vi lige bare bruge. Sådan der. Og så putter vi ellers bare lim på over det hele her. Og hvis man ikke er sikker på, at man har fået nok lim på, så tag den lige op, så man lige kan se, om det har den der glanseffekt. Men man skal også forstå, at man ikke putter for meget på. Fordi så er det længere om at tørre. Og vi skulle gerne have det til at tørre i dag.
vi det lige op ad her. Jeg skulle gerne have nok på her. Tjekker lige efter. Der mangler lige noget her, kan jeg se. Sådan der. Og så finder vi ud af, hvor vi gerne vil have den her. Jeg tænker, at vi skal have noget af alt det her. Men vi skal have det så højt op som overhovedet muligt. Så hvis vi lige fjerner den her. Og så skal vi lige have en sådan en her. Man kunne også bare bruge sit hævekort eller en hård pensel. Sådan der. Så klipper vi det lige af her. Sådan der, og over på den anden side også. Ja, så det går det herover. Sådan der. Kan vi lige have alle de der folder ud, som der er kommet. Sådan der. Så tager vi lige papiret igen. Og så putter vi det ovenpå os, for at lægge det som en forsegler. Og ja, jeg har ikke klippet det heroppe endnu, men det gør jeg, når det er helt tørt. Man kunne også have proppet en hvid gesso på ovenpå, eller man kunne have puttet, det der ikke lugter godt. Mod Podge. Men nu tager jeg den matte, sådan så den ikke får den der shine. Fordi jeg er ikke så meget til de der shine ting der her. På den måde. Jeg kan godt blive bling bling. Slet ikke det. Men jeg kan godt bare lide, at mine ting her, de bliver lidt matte i det. Nå, vi lægger lige den her til side. Og den her, den skal jo være nede under her. Så den lægger vi lige sammen med den. Så har vi den her, den skal vi også have noget på. Så den der er selve fronten. Nu havde vi jo lige noget stykke her. Og ikke den der. Vi skulle gerne have sådan, så det passer. Jeg putter den lige ned i her, så det ikke sker noget med det. Sådan der. Så vi har den her. Og den kan selvfølgelig ikke være der helt, men så prøver vi måske bare noget hernede. Lad mig se. Nu skal vi lægge den anden vej. Jeg tror, jeg lægger den her vej her. Den her vej. Yes, vi lægger den her vej. Så vi putter også lim her på. Eller det der medium. Så. Jeg ser, om vi kan få det på her. Sådan der. Så var vi lige hurtigt det her af. Sådan der.
så skal den her klippes gråt, og det klister vi på der. Så vi gør det, at vi siger... Sådan der. Sådan der. Fordi så kan man komme til her, og man kan komme til her. Og den her lige må jeg så fast her på, så den matcher den her. Åh, skulle vi ikke bare tage dem ind i lim der, det tror jeg. Og så skal jeg lige have puttet en vådserviet rundt om den her igen. Sådan der. Når det skal drille, så driller det. Det var den her, vi skulle have på. Den her vej. Så vi finder lige min lim her. Så må vi hellere sætte det på. Så jeg ikke kommer til at lime den først her. Over det hele her. Pas noget i der, og pas noget i her. Så lukker jeg lige den der. Sådan der. Sådan. Og så skal vi bare lige have klippet det her af igen. Så tager det sådan der. Sådan der. Og så er det ned ad kanten her. Den havde ikke limet så ordentligt her, kunne jeg lige se. Sådan der. Som sagt, så havde jeg bare foldet den i tre. Så den ser sådan her ud. Okay. Og så bukker vi den her op. Og den der op. Så ligner den næsten sådan en kortholder. Det kan man også godt bruge. Men det er nu ikke det, vi skal bruge den til. Vi lægger den her vej. Og så putter vi lim på. Den er modsat ende her, fordi vi skal få noget ind her. Så vi limer der. Og vi limer her. Sådan der. Sådan. Og så limer vi her. Og hen her. Ja. Sådan der. Okay, så kan man få et tag ind her. Og så kan man også få et tag ind. Ja. Og nu klippede vi den her af før, så den limer vi fast på hernede. Det skulle vi have gjort noget før, men pyt med det. Bedre sent end aldrig. Nu må vi hellere åbne den her igen. Så vi kan se, hvad der vi laver. Jeg tror, den passer meget godt der. Jeg skal bare lige trykke lidt ned på den.
Så kan den lige have lov til at tørre. Og vi har også glemt at putte lim på ovenpå. Nå, pyt med det. Skidt pyt. Den kan godt holde alligevel. Så gør vi det, at vi skal lige have klippet det her til. Sådan der. Og vi tager hullepunchen. Man kan sagtens vente med at klippe hul til, man er helt færdig. Det er jo helt op sent selv. Jo, nu smider jeg den dims ud. Ej, øv. Nå, så putter vi bare noget af det her ind under. Nu skal jeg jo lige have den der lim der igen, jo. Først bare vil jeg lige skulle tage den her. Og lige på en sikker skyld. Så her også. Og her. Sådan der. Så lægger vi lige den væk, så den lige kan nå at tørre lidt. Og så tager vi den her. Klippet noget andet af. Og den er heldigvis ikke så dyb, så vi klipper bare det her af og lægger over til en restebunke. Den skal vi ikke bruge lige nu. Det skal vi lige om lidt. Lukker vi lige sammen. Hov. Så tager vi lige her og smører lige på. Og det er den, der hedder Multimedia Mat. Så putter vi det her ovenpå. Så er vi sikre på, at det holder i hvert fald. Sådan der. Så i mellemtiden, at alle de her lag her, de lige lægger og tørrer, så kan vi jo lige gå videre. Fordi vi skal jo bruge nogle tags. Jeg skal lige have den her i rødsevjetten igen. Og så skal jeg lige have en tår af min kappe. Det må vi ikke glemme. Skål i kappe. Sådan. Nu kan vi lige den der væk. Den skal vi ikke bruge. Godt. Så har jeg lavet sådan nogle her på forhånd. For lang tid siden. Sådan så jeg altid har et eller andet i reserverne. Der har jeg så lavet nogle tags. Sådan der. Og så havde jeg også lavet nogle, der er mindre. Kan vide, om de en så kan gå igennem nu. Og sjovt nok, så er det faktisk samme samme mærkeagtigt, der er i her, som der er i stemplet, jeg har brugt der. Yes, de kan godt gå i. Fantastisk. Så kan vi lige så godt bruge dem. Ja, hvor fedt. Nå, lad mig se, så skal vi bruge en lille tyk. Og en der lidt længere. Yes. Sådan der. Så skal vi bruge en. Vi tager lige dem alle sammen ud. Så kan vi lige skal bruge
den her til oppe over. Kan I se, det der samme mærke på her? Det er så fedt. Og så havde jeg lige en barplet, og så tænkte jeg, så tegner jeg bare dit hjerte. Og så må vi hellere sætte den her til den øverste. Det er samme størrelse. Ja, så tager vi bare en til her. Sådan her. Ja, det tager vi. Super. Ej, de er altså lidt mindre end dem her. Vi tager en af dem her også. Sådan der. Dut. Jeg har bestemt. Og kan lige snoren af her. Sådan der. Så. Oh ja, jeg havde jo også valgt den der tag der. Vi skal lige have en mere. Det er meget passende i den her størrelse her, tror jeg. Det er den, der sidder hjemme bag i. Den er lige til at pille af. Så jeg prøver sådan noget stop på. Så man kan se, at det er fra en bog af. Og man kan jo lige så godt tage de rester, man har. Og det er jo det, som det hele går ud på. Det er, at vi bruger vores rester. Det er som enten har lavet, eller ligger klar til at kan blive lavet og sådan, ligesom det her. Nu er det her blevet tørt i mellemtiden, så nu kan vi lige så godt få det limet sammen, så den er helt klar til at blive taget i brug. Så det første vi lige gør igen, det er at vi lige sværter igen. Og vi sværter alle kanter. Og det fik jeg ikke gjort på den der, der var oppe i limet. Det gik lidt stærkt med at få den limet, men sådan er det. Man kan sagtens putte spærte på alligevel. Så. Passer den der dertil. Og hvis man stadig føler, at det er for lyst, så kan man altså lige gøre, ligesom jeg har gjort på den anden her. Lige tvær ind over det hele, hvis man har lyst til det. Men det har jeg ikke lyst til at gøre med den her. Den her lader vi lige være sådan her. Sådan der. Og så gør vi det også lige her. Sådan der. Bare just in case, at der er noget af det, der er for stort, så man lige kan se, hvor det er. Så skal den her jo limes på her. Så det vil sige, at jeg holder hernede, og så er det den kant, og den kant, vi skal have limet. Så her, her og her. Så det gør vi lige. Så. Og så sætter vi dem sammen her. Så jeg godt lige fjerne den der. Og hvis man føler, at den er for klistret eller fedtet eller et eller andet, så kan man altid lige tage sin fil og lige køre henover, hvis man har lyst til det. Og den her.
kører vi det hen op også. Sådan der. Sådan. Så kan vi lige have lige med den her på. Og her der har jeg valgt, at den skal køre den her vej. Man kunne også sagtens have valgt, at det skulle gå den anden vej. Men jeg ved ikke hvorfor, men jeg har det bare bedst med, at den skal gå her. Og her der skal vi så også bruge en lomme ned her. Så det vil sige, at vi holder fast her på den her, og så tager vi der, der og der. Sådan der. Og så sætter vi den ned her. Og mærker efter, om den går helt ud til alle kanter. Sådan der. Jeg fjerner lige alt det her knuller. Der er kommet noget på bordet her. Det går ikke. Sådan der. Så kunne man også vælge, at man vil lave de her tags med det her ovenpå. Men nu vi har sværtet det på den her måde her, eller vi har stemplet det på den her måde her for lang tid siden, så synes jeg måske, det er lidt dumt at putte noget af alt det der krimskrams på. Det synes jeg ville være rigtig, rigtig sundt. Så mister man ligesom noget af effekten fra stemplet af jo. Super. Og så har vi nogle af alle de ting her. Hvis vi lige starter med at putte tingene op i, sådan, så vi kan se, hvor vi vil have tingene. Så vi har her. Det man så kan gøre, det er, man kan så lime her, her og her, så man har en side lomme her igen. Eller man kan gøre den anden vej, eller oppe fra også, sådan, så der er flere. Det er helt op til en selv, hvordan man gerne vil have det, hvis det er, man skal bruge det i en bog. Og ellers så kan man altid putte noget hvidt ned bagpå, hvis det så skal bruges til et kort, for eksempel. Og den her til her, og så den der skal sidde fast der. Der skal vi også til at have fundet en clips. Den har vi der. Sådan der. Og så har vi fundet et par sommerfugle. Det har jeg godt nok ikke på den anden, men det kunne jeg godt tænke mig her, og så kunne jeg også godt tænke mig lige at få sværte den her op. Det er bare en af dem der, jeg har bukket. Jeg har brugt dem tit. Det er også det, der er hernede. Og så vil jeg gerne have et blondebog. Skal vi se, om jeg har en blonde. Hvor har vi gjort det? Den har vi lagt bag min kappe, tror jeg. Den ligger lige her. Der. Så tager vi en tår kaffe med det samme. Det kan vi lige så godt. Sådan der. Og den vil jeg gerne have til at gå herover til. Der. Så skal vi lige have den klippe skrå her. Under klip fingrene af. Fantastisk. Det var den her til en anden god gang. Og så tager vi den her lim her. Det er Fabri-Tac. Den kan jeg rigtig godt lide at bruge til, når det er stof og sådan noget. Den stil. Det er nemmere bare at ligne på her. Sådan der. Og så tager vi den her på her. Den anden vej. Den der vej. Der prøver vi også bare lige den sammen her. Sådan der. Den anden vej. Sådan.
Og så har vi den her. Jeg fik lige krampe i min arm. Det skal man passe på med. Jeg tænker, vi kan godt tage den 5 hen. Og så lægger vi den her ned her. Den er noget større end den anden. Så den anden der var også lidt stor i det. Jeg skal lige have min pincet. Sådan der. Vi kan lige den på her. Good. Sådan. Sådan rå, men stadig, undskyld, men stadig pæn at se på. Sådan der. Så tager vi den her. Og lægger den her på. Skal vi se her. Der. Sådan der. Sådan. Og så klipper vi den lige af. Der. Kan vi den her til en anden god gang. Undskyld. Sådan der. Og så putter vi en af de her på her. I stedet for at man skal sidde og lave dem på overfra og sådan noget, så har man altid sådan en liggende. Dream big. Den her. A special day. Worth of weight. Så hvad skal vi tage den her? Og så piller vi lige den her. Okay. Så den kommer til at matche. Ja. Og så tager vi bare 3. Sådan der. Lige må vi lige der på. Den her på. Sådan der. For ligesom matcher det nemlig alt det andet her. Så vi skulle have haft den over i den anden side. Pyt. Så lige må vi den her på. Sådan der. Og så skal vi have noget bånd, og der tænker jeg 2 sekunder. Så har jeg sådan noget her, fedt noget her. Jeg tænker, det kan vi lige skal bruge noget af. Det hele gynger bare. Sådan der. Så havde vi noget snor herover. Ja. Jeg skal lige alle dem her væk her. De fylder godt i landskabet. Vi skal lige have lidt oven her.
måske en knude rundt om dem her. Sådan der. Kom så et lille ven. Sådan. Jeg har så meget lim på mine fingre, så det hele det sætter sig bare fast. Fordi jeg har jo lige lavet den der, inden jeg gik i gang her. Sådan der. Se, så blev det tag fint. Og så kan man skrive bagpå, hvis det er det, man har lyst til. Og så stikker vi ned igennem her. Sådan der. Super fint, super fint. Vi putter lige klipsen på med det samme, så den er gjort. Så har vi også lige den her. Med det samme. Den tager vi med det samme. Den her. Så. Og der har jeg puttet noget stof på. Sådan noget her. Og det tænker jeg, vi gør igen. Så jeg lige laver sådan en. En lille kant der. Sætter den på her. Sådan der. Trækker den ned og klipper af. Sådan der. Så tager vi den til. Og den er allerede klippet skrå. Så den lægger vi bare herop. Og så lægger jeg lige en klat i mere. Jeg er ved at løbe tør, kan jeg høre. Jeg har også brugt meget. Jeg havde den også med til min undervisning. Her i lørdags. Og i dag er det onsdag. Så har vi det her på her. Sådan her. Bøber vi lige den anden vej. Og lige putter en kladim her. Sådan, så vi kan få det til at holde den vej der. Sådan der. Der er ikke noget lige med noget her. Det er der nu. Ja, jeg undskylder altså lyden, der er. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad de laver uden for min dør lige nu. Men jeg håber bestemt, at jeg kan snart komme på gaden, fordi jeg skal have handlet ind og alt muligt. Men ellers så må man jo bare bestille mad ude. Se her. Hvis vi går ind her igennem. Prøv lige at lave lidt hul her. Sådan der. Gør vi bare sådan her. Smad og smad. Whoopsie, så er den på den anden side. Det hele gynger bare her. Hold da op. Hele mit hus ryster. Nu håber jeg ikke, der falder ting ned ad væggene her. Det kan da godt være, jeg bliver lidt sur på dem dernede. Vi vender også i den her sammen. Hold da op, hvor det ryster. Det lyder, som om mine ting falder ned.
Det var lidt svært at binde. Hvis man nu føler, at det her det er på lyst, så kan man altså lige tage sin spærre og bare lige køre ned igennem her. Sådan sætter vi her. Sådan der. Vi tager den øverste her. Så putter vi bare en af dem her på. Sådan der. Putter vi sådan en her på igen. Det er altid noget, min hund ikke bliver bange over det, så de gør i vildens sky. Det er altid noget. Jeg kunne jo selvfølgelig også bare vælge at filme om meget sent om aftenen eller meget tidlig om morgenen. Men nu har jeg valgt at gøre det her om altså middag. Og jeg har ikke så meget tid tilbage, kunne jeg lige se. Sådan der. Og vi glemte på den der sommerfugl på, som jeg havde her. Sætter vi den vej. Så er bare mit bobiner lige her. Vi også lige tage tre af dem hen. Måske kun to. Lige der. Det gør vi. Så. Jeg putter den ned. Sådan der. Har vi dem her til den ene side, og dem her til den anden side. Og så har vi de to tags her. Og dem gør jeg ikke så meget ved. De får bare små her. Der gør vi bare sådan her. Fordi der er god stempel på her, så jeg synes ikke, der skal gøres mere ved dem. Sådan der, den kan vi sætte herop. Sådan der. Og så den der. Og ind igennem her. Og lige vil klippe den af. Sådan der. Så har vi den. Så er den klar. Vi lukker lige på. Sådan der.
Okay, vi nåede det lige. Jeg lige før jeg fik slået på panden. Sådan der, så har vi sådan to her nu. Og de er næsten ens. Også kun næsten. Princippet er i hvert fald det samme. Men jeg vil sige tak, fordi I kigger med. Og husk nu, hvis du ikke allerede abonnerer på min, eller på min kanal her, så må du meget gerne gå ned og trykke på den, hvor der står abonner. Og så kan du trykke på klokken, hvis der er, du gerne vil have en besked hver eneste gang, så kan du trykke på, der sidder sådan to streger. Og hvis der ikke er nogen streger på, så betyder det bare, at du kan gå ind og kigge gang imellem. Og hvis der slet ikke er noget, og der er en streg henover, så får du slet ikke nogen notifikationer fra mig af. Så hold øje, der kommer snart mere. Og så vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig dejlig dag. Vi ses derude. Hej hej.